Opsætning af binærskærm samt app for administrator. Step 1. Opret dig i binær-appen på din telefon. Du kan downloade appen på App Store eller Google Play. Når du har downloadet appen, anbefaler vi, at du flytter den til første side eller dine foretrukne, så den kun er et klik væk, når du skal i kontakt med skærmbrugeren. Det er vigtigt, at du godkender undervejs, så appen kan sende billeder og modtage opkald. Så åbner du appen, og den beder dig om at indtaste dit telefonnummer. Efter at du har indtastet dit telefonnummer, vil du modtage en bekræftelseskode på sms. Telefonen har forskellige måder, koder kan kopieres, men du kan altid åbne dine beskeder og skrive koden ind manuelt. Såfremt man ikke har modtaget nogen sms, skal man gentage hele processen fra start. Derefter trykker du på den hvide cirkel med krydset for neden. Du skal vælge administrator, ny skærm, og altså ikke trykke på den grønne knap. Så skal du oprette din profil. Det gør du ved at trykke på billedet for at vælge et billede. Man kan vælge et billede fra sin kamerarulle, eller man kan tage et billede på stedet. Man har mulighed for at tilpasse billedet, og når man er færdig, trykker man færdig. Derefter indtaster man sit navn. Inden man fortsætter, skal man have læst privatlivspolitikken. Når man klikker på linket, bliver man sendt videre til Binærs hjemmeside, hvor man kan læse privatlivspolitikken. Når man har læst og accepteret den, trykker man til venstre for at acceptere, og derefter trykker man fortsæt. Husk at godkende eller tillade notifikationer undervejs. Du er nu klar til at knytte din app til en skærm, hvilket vi viser i en anden video.